Halløj, og velkommen til endnu en episode af min sommerferieserie i Wildlands, eller Ylands. Yes, hvor vi sidste episode, der fik vi til rock. Og vi fandt også ud af, at vi er tæt på at kunne lave os en båd. Og jeg er gået en lille smule i gang. Jeg er lidt i gang, så vi ikke skal starte helt forfra. Jeg skal gå til at sige, at vi skal lave det helt fra bunden. Men jeg skal lige se en gang, for jeg synes, og vi fik flag på vores bygning, så man kan se et dansk flag. Jeg skal lige se en gang, jeg synes, at vi skal have nogle... Vi skal nok have nogle flere loks. Sådan der. Nu har vi loks nok, i hvert fald. Jeg synes bare, at vi havde nogle planker. Jeg ved ikke, om det bare er mig, der... Fordi nu har vi faktisk været i gang et stykke tid. Jeg synes, at jeg havde fået nogle planker et eller andet sted. Det har vi ikke. Prøv at det gider simpelthen ikke at bruge tid på. Nu skal vi lige se en gang. Vi skal have crafted planks. Kan vi det? Det kan vi godt. Nu skal vi crafte... 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Vi tager lige stille og roligt. Sådan der. Yes. Så har vi dem. Og hvis vi er rigtig heldige... Ej, det ser også ud, når jeg løber rundt med den store star her. Så har vi inventory, og det har vi her. Har vi plads nok rundt herovre? Det kunne jeg godt frygte. Ja, det har vi. Sådan der. Og har vi cloth? Yes. Take all. Yes. Nice. Jeg tror, vi er ved at være der. Jeg skal lige se en gang. Det er sådan lidt mærkeligt, det der. Men det bliver godt. Nu skal vi ud at sejle. Om et øjeblik, så skal vi ud at sejle. Og det bliver ikke på dig, lille raft-ting der. Den kommer vi aldrig rigtig ud at sejle på. Men lad os lige se en gang. Jeg tror, vi har, hvad vi skal bruge nu. Det kunne være meget... anchor lever. Alchemist. Boat. Construct. Den skal vi nok have helt lav. Sådan der. Vi gjorde det, venner. Vi har en båd. Og den er ikke så stor, men den er der. Og det er vores. Control. Sådan der. Så kan vi sætte os op i vores lille båd. Hvor ser det mega awesome ud. Simpelthen. Vi skal sejle. Sådan der. Bum. Det er ligesom om, at vi er lidt langt nede i vandet, er det ikke? Vi sejler... Kan vi regne? Vi sejler stik øst. Okay, det kunne godt være, at vi skulle have forberedt den her tur lidt, Svik. Du kaster dig bare ud af det. Du sejler simpelthen bare afsted. Okay, vi sejler stik øst. Det kunne være meget fedt, hvis man havde... der er vores ø. Vi sejler stik øst. Det var fedt, hvis man havde et kort, så man kunne se, hvor man var henne. Men jeg tror ikke, vi kan bruge det at være... til Tarok. Farvel, Tarok. Vi kommer tilbage til Tarok. Bare roligt. Jeg tænkte bare, at det kunne være sjovt lige at prøve at se en gang, hvis vi bare sejler afsted og ser, om vi kan få øje på et eller andet. Og så håbe, at der ikke kommer et eller andet stort søudhyr og spiser os, eller en storm, eller noget, et eller andet farligt. Det har jeg ikke lyst til. Og vi skulle selvfølgelig have haft et flag på dig også. Og et dansk flag på vores lille båd her. Men det ser ud som om, at den gerne vil ligesom dykke lidt ned i vandet. Men hvis vi nu bare sejler sådan nogenlunde stik øst-agtigt her, må ikke, at vi så på et eller andet tidspunkt kommer frem til noget. Det tror jeg nok, at vi gør. Jeg har sejlet i lang tid. Jeg kan godt sige, at jeg har sejlet i rigtig, rigtig, rigtig lang tid. Og det er sådan lidt, en mærkelig fornemmelse. Fordi man føler bare, man kan godt blive sådan en lille smule. Det er lidt farligt det her. Hvad er det? Fordi der er fugle derovre. Fordi at der er ikke noget at se. Man er bare helt alene ude, uden store verden. Der er fugle derovre, og det kunne godt være, at det er et tegn på, at vi måske har noget land et eller andet sted. Det kunne være nice at komme frem til en ny ø. Men inden vi kan lige gøre sådan her. Man kan heldigvis lige stoppe op, og så kan vi lige stoppe, og så kan vi se, hvor er vi henne. Fordi det er jo heller ikke noget, hvis det er bare vores egen ø. Det er ikke fordi, I kan godt se, det er ikke fordi, at vi har sejlet så langt på kortet. Det her er ikke nogen speedbåd. Jeg tror, jeg skal passe på, at jeg ikke bare sejler tilbage til vores egen ø. Men det tager virkelig lang tid.
Det tager virkelig lang tid at sejle den her båd her. Den er altså ikke, det er ikke lige frem en hurtig båd. Det vil være synd at sige. Jeg tror, vi skal fortsætte lidt i den her retning her. Jeg tror altså bare, det der, det er nogen, der fortæller, at vi er tæt på vores egen ø. Men det er sådan lidt, det er en lille smule skræmmende. Vi skal længere væk. Vi skal længere væk, og det her, det tager noget længere tid, end jeg lige havde regnet med. Jeg ved, at man kan få et meget stort skib. Det kræver mega mange ressourcer at bygge. Jeg kunne egentlig godt tænke mig at bygge det. Nu må vi se, hvordan jeg har taget imod den her serie, og om det er en serie, jeg skal fortsætte med, når jeg kommer hjem fra min ferie. Det her, det er den sidste episode, jeg optager på forhånd. Hvis det er, at det synes jeg er fedt, jamen, så skal vi have bygget et stort skib, og det sejler hurtigere. Det sejler hurtigere, end den her gør. Men hvor meget hurtigere, det ved jeg ikke. Men jeg tror godt, vi kan dreje en lille smule den her vej her. Det var fedt, hvis jeg kunne få lidt mere fart på lille båd. Vi sejler den her vej. Vi sejler lidt på må og få. Vi har jo ingen idé om, hvor vi skal sejle hen. Er det, fordi der er en ø derovre? Jeg er en lille smule i tvivl om, de der fugle ikke bare er over ved vores ø. Jeg tror det altså lidt. Jeg ved det ikke rigtigt. Nå, men der er mange fugle der også. Jo, der er også fugle derovre. Derovre er der også fugle. Okay. Er vi nu på vej til at lave en brøler? Vi prøver lige at kigge. Vi ser lige en gang. De er derovre til højre. Det kan vi jo blive enige om. De er over til højre. Jeg tror bare, det er vores egen. Jeg tror, det er vores egen ø. Det gider vi ikke. Vi sejler videre den her vej her. Mod syd. Mod syd. Kaptajn Svik. Mod syd. Jeg sejler videre. Og så håber jeg, at vi finder noget andet land end vores egen ø. Lige om et øjeblik. Åh nej. Solen er ved at gå ned. Man kan se, der er fugle der, og det, jeg tror ikke, de er ved vores ø. Jeg er virkelig sejlet lang tid. Den er virkelig, virkelig langsom, den her båd her. Jeg tror altså ikke, det er vores ø. Skal vi lige prøve at se en gang her. De er lige der, skråt til højre. Jeg tror altså ikke, det er vores. Måske er det. Jeg synes, det er virkelig svært at navigere rundt her. Jeg ved, fordi jeg har undersøgt lidt, så jeg ved godt, at... Nu er den lige frem. Så er det altså ikke vores. Og så kunne den være meget mere til højre, den vej der. Det må være... Jeg tror, vi er måske på vej mod noget, men det er ved at blive kulsort mørkt. Hvordan skal jeg nogensinde kunne finde nyt land, når det er nat? Det er jo... det er rib. Det er rib, og den her båd, der kan altså ikke lige sove. Jeg har jo også glemt at tage min lille luftmadras, min rullemadras med. Vi skal sejle gennem mørket. Jeg er bange nu. Måden vi ser morgensolen stå op igen. Måden vi finder nyt land. Måden det er slut. Måden vi sejler ud og bliver spist af et stort sømonster. Jeg ved det ikke. Det må tiden vise. Ja, jeg sejlede hele natten, og vi er heldigvis ikke blevet sænket eller noget. Det er sindssygt så lang tid, jeg har sejlet sådan i virkelig liv også tidsmæssigt. Det havde jeg ikke lige regnet med, fordi det her, jeg har faktisk ikke tid til, at det skulle tage så lang tid. Men prøv lige at se, hvis man lige kigger lidt ned under vandet, og skal lige se, om jeg kan få den til. Kan I se, det ser ud som om, der er noget derovre. Det er en flyvemaskine. Kan I se det? Det er cockpittet for en flyvemaskine, og så har jeg... Og dem skal vi ikke lege med. Men man kan faktisk lige... Der er faktisk ting nede under vandet også. Hvor er det sindssygt. Det er da sindssygt, venner. Det er godt lavet. Altså, det synes jeg faktisk er godt lavet. Det er sådan lidt glitch, at man er inde, men det kunne man også... Kan I huske, det kunne man også i Ark. Der kunne man også nogle gange lige kigge under vandet, og så kunne man lige... Et kort øjeblik, så kunne det se helt klart ud. Men nu kunne jeg altså virkelig godt tænke mig snart at se land. Det må jeg nok indrømme, fordi... Holy moly, og så videre. Der er fugle her. Hvorfor er der ikke noget land? Der er ikke noget land. Der er masser af fugle. Der er fugle der. Hvor skal du hen, fugle? Jeg forstår det ikke. Der burde være noget land. Når der er fugle, burde der være noget land. Der er også fugle bag ved mig. Jeg kan ikke se noget land. Store bølger. Men ikke noget land. Ikke noget land. Det er virkelig mærkeligt. Det er rimelig langt ned til bunden her. Jeg tror ikke, man sådan lige kan komme derned. Og så når man kigger, så ser det lidt ud som om, der stiger bunden så kraftigt op, så må der være noget land. Ikke nu i hvert fald. Ikke nu, vil jeg sige.
Lad os prøve at se en gang, hvor langt er vi kommet. Når vi har lige måttet spise igen. Jeg er glad for, at jeg har noget mad med, fordi jeg har godt nok spist meget mad undervejs her, for vi har virkelig været i gang. Så prøv lige at se, hvor langt vi har sejlet. Det er helt sindssygt. Hvor er der en ø? Islands. Jeg vil se en island. Jeg gider ikke at sejle mere. Jeg vil land. Jeg vil have fast grund under fødderne. Og jeg gider jo heller ikke. Der er faktisk nogle rimelig okay bølger her. Jeg synes, det er ligesom om bølgerne bliver lidt større. Det ved jeg ikke helt, om jeg er helt tryg ved. Holy moly. Det var nok en fejl at tage afsted i den her båd her. Men det burde man kunne. Jeg ved, at der er andre, der sejlede i den her båd og kom frem til noget. Så vi burde også kunne. Men nu er det ligesom om, at nu fuglene, de er derovre. De er derovre. Man skal rimelig tæt på, tror jeg faktisk, inden at øen begynder at spawne ind. Og det er sådan lidt, det er egentlig lidt det, der kan være problemer. Nu bliver det dårligt vejr. Kan I se det? Himlen er helt grå. Det bliver dårligt vejr igen. Jeg gider ikke dårligt vejr. Jeg gider ikke regn og storm og blæst og svig vælter i hans båd herude. Hvor blev mine fuglevenner af? De var de eneste venner, jeg havde. Nederen. Jeg ved ikke, om vi i den her episode overhovedet finder land, eller om det bare er rip det hele lige nu. Jeg kan heldigvis finde tilbage til der, hvor vi kom fra. Altså, det er ikke fordi, at det er værre. Og vi skal også, uanset hvad, hvis jeg skal fortsætte serien, så skal vi også tilbage igen. Vi skal tilbage til Tarok, og vi skal tilbage til min base, sådan og så skal jeg bygge et ordentligt skib, og det kan jeg lige så godt gøre der, fordi der har vi i hvert fald de ressourcer, vi skal bruge. Men jeg vil bare så gerne se en anden ø. En anden ø, kunne vi få en anden ø? Åh, fugle. Vis mig vejen frem mod en anden ø. Nu bliver du turkis igen. Okay, jeg håber lidt, at de her fugle der, de ved lige præcis, hvilken retning vi skal, fordi det ved fugle som regel. Og så ser vi, om vi kommer frem til noget nu. Vandet er turkisblåt igen. Det er meget nice. Så vi satser på, at vi kan komme frem. At vi kommer frem til et sted, hvor vi kan gå i land. Oh, der har jeg dernede. Jeg kan ikke lige have jer. Så, men vi ser, og så ses vi om et øjeblik. Og det øjeblik, det var sådan cirka 2 sekunder efter. Jeg er tilbage igen. Prøv at se. Vi er på vej. Vi er på vej imod en ny ø. Og det, jeg tænker, det kan være, at vi lige skal sikre os, at vi ikke kan komme tilbage til vores egen ø. Nej, det er vi ikke. Det er ikke vores egen ø, den er helt derop. Det er en ny ø, som godt nok ligner lidt det, vi kommer fra, når vi sådan lige umiddelbart sejler ind til den. Men det, der er i det her spil, det er, at der findes forskellige der isøer og ørkenøer og sådan nogle ting der. Nu spawner den ind. Nu kan det godt være, at min FPS den går helt i berserk. Det ligner lidt den type, men der kan I se, der er noget med sne på oppe på toppen, det ser ud til. Endelig, venner. Endelig kommer vi frem. Nej, mand. Nu gider jeg sådan set heller ikke lige at sejle med, hvis jeg skal være helt ærlig. Nu håber jeg... det første, vi kan se, det er farlige dyr. Vi kan se, der er noget farligt dyr der. Vi sejler lige lidt rundt her, tænker jeg. Vi har ikke Tarok med os, jo. Så det kunne godt gå hen og blive lidt farligt. Lad os bare lige... Der er lidt søgang her. Lad os bare lige tage og sejle lidt rundt. Der er græntræer der. Det synes jeg ikke lige, jeg kan huske, at vi havde på vores ø. Og birketræ ser det ud til. Det der med det hvide. Det ligner det, der hedder birketræ. Nice, at vi er kommet frem til en anden ø. Jeg ved ikke, hvor mange øer der er i spillet. Men der er i hvert fald nogle stykker, har jeg ladet mig fortælle. Men præcis hvor mange, det ved jeg faktisk ikke. Desværre ser det også lidt ud som om, at det er lidt dårligt vejr, vi kommer til. Ja, nu regner det. Ej, vi havde regnvejr. Okay. Men vi sejler bare stille og roligt rundt. Jeg tror, at jeg vil sejle lidt rundt om den her ø, og så vil jeg se, om der er et sted, hvor jeg tænker, her er det godt at gå i land. Og så går vi i land der. Så vi ses om et øjeblik. Okay, jeg ved ikke, hvad jeg er, men den der, ikke? Den ser altså ikke, den ser ikke friendly ud. Kan vi ramme herfra? Okay, kan vi overhovedet skyde herfra? Har vi overhovedet nogle pile? Okay, det ser ikke, det fungerer ikke for dig, det der svig. Lad os lige se en gang her. Hvor er vi henne?
den er sådan lidt speciel, den ø her, og jeg bryder mig ikke om at dyrene, de vilde dyr, de har sådan nogle grønne øjne og sådan noget der. Det ser altså farligt ud. Det ser virkelig farligt ud, men det kan godt være, det er sådan en magisk ø. Det kan godt være, det er sådan en magisk ø med alle mulige magiske væsener. Det ved jeg ikke, det har jeg ikke lige hørt om, der skulle være magiske øer i det her spil. Men det kunne godt være, at vi bare skulle gå i land. Det kunne godt være, at vi bare skal tage chancen at gå i land, og så se, om det er mega rib, eller hvad det er. Sikkert, det er det sikkert. Okay. Sådan der, Svig. Så tror jeg nok lige, at vi skal dive frem med sjette ting her. Så har vi lige et sted her, hvor vi sådan nogenlunde... Måske nogenlunde safe. Lad os prøve at se en gang. Det ser nu meget godt ud, det her. Der er også noget farligt noget derovre, tror jeg. Hvad er det, der ligger der? Det er bare fuglerede. Dem kender vi bare. Jeg tror, det er hyæner, den der med de der mærkelige øjne der. Hvor er det sejt, det her. Er det ikke en hyæne? Men du har ikke grønne øjne. Nej, jeg tror, det er en ulv, faktisk. Som nu står derovre. Den er lidt sur, men den er helt derovre. Og vi er helt herovre. Det er bare ærgerligt for dig. Du kan bare komme og tage mig, hvis du kan. Tør, sagde han. Og så kom ulven over og spiste Svig. Det var lidt rib. Det er ikke helt det samme bare om det her. Det må vi bare sige. Jeg kunne være, at jeg lige skal have styr på, hvor vi er henne på øen. Vi skal... Det der. Okay, det er bare... nu er det blevet dejligt vejr igen. Det var ret fedt, fordi jeg gider sådan set ikke løbe rundt, når det ikke er godt vejr. Det kunne være fedt, hvis vi lige også kunne få os en til Rock 2, måske. Der er grisebasser nede. Så der er andet end farlige dyr i hvert fald. De er ikke så farlige. Grisebasser er ikke så farlige. Der kom lige dig, grisebasser. Du skulle ikke noget alligevel, hva'? Lad os prøve at se en gang. Er der noget heroppe? Er der noget heroppe? Der er noget farligt der. Og jeg tror bare, vi prøver at gå til angreb, fordi at... Puma? Farvel, Puma. Men det her svær her, det er virkelig hjulpet, at vi har fået opgraderet. Det må jeg sige, fordi nu er det ikke helt så farligt. Altså selvfølgelig, hvis der kommer 10, så er vi nok rimelig... Så er vi rimelig på den. Men lad os bare lige... der er kaniner! Der er små kaniner! Kaniner! Hej, kanin! Og jeg skal nok lære mig at hakke i den. Jeg ved, der er sikkert nogen af jer, der kigger med, der godt kan lide kaniner. Hvis Magnus ser, at jeg slår en kanin ihjel, så bliver han virkelig sur. Det gør vi ikke. Vi slår ikke nogen kaniner ihjel. Jeg skal bare se, om de så nuttet ud. Og der er virkelig mange. Og indimellem har vi lige de her lagspikes. Det er lidt irriterende, men... Og nu er jeg apropos kaniner, så er jeg sulten. Vi løber lige rundt her. Vi løber lige rundt, fordi det her er sidste episode, jeg optager, inden at jeg tager afsted på ferie. Der kommer en til. Kom du bare. Rip dig. Okay, du nåede faktisk at skade mig en hel del. Hvordan kunne det være? Den nåede at tage to af mine hjerter. Den anden var selvfølgelig også stok. Jeg kunne virkelig godt tænke mig, hvis vi kunne finde et eller andet. Sådan en spændende bygning eller et eller andet med noget fedt loot. En gun for eksempel. Der er guns i det her spil også. Og man kan lave biler og alt muligt. Det kunne være vildt fedt, hvis man lige kunne finde nogle ting, som vi ikke havde. Det kunne jeg godt tænke mig. Hvor er vi henne på kortet? Okay. Okay, vi har faktisk set rimelig meget af øen. Kan det virkelig passe? Skal vi lige se en gang her. Vi skal lige have maden frem igen. Der. Vi spiser lige roasted meat her. Sådan der. For vi skal ikke være sultne, når vi samtidig mangler hjerter. I don't feel hungry anymore. Nope. Jeg er mæt og glad. Mæt og glad. Lad os se. Er der noget herovre? En grisebasse? Men vi har jo set, at det jo ikke altid, at tingene er så nemme at få øje på, hvis der er sådan nogle ting. Der var en grisebas mere. Der var lige ved... der er noget her. Halløj. Der er lige... Det er det. Det var lige præcis det, jeg prøvede at sige. En iron hammer. Den kunne vi godt bruge. Og en sleeveless shirt.
Og en wooden barrel. Og okay, der har vi raw meat. Masser af mad. Jeg er ikke sikker på, at jeg gider tage det med. Og dem kan vi da godt tage med. Kan vi det? Har vi plads til det? Tror vi har plads til. Plank. Ah, er der noget heroppe i båden? Bottle. Jeg ved ikke, hvad vi skal bruge den. Nej, vi har heller ikke plads til mere. Rusty can. En dåse og... Nej, ikke noget, men der... Igen er der ting, jeg sagde her. Oh, jeg tænker lidt faktisk, at skal vi se her en gang. Vi skal have den her på. Oh. Og så kan vi godt smide græs-t-shirt ud. Nå, vi får sådan en blå trøje på. Når jeg nu ikke har mit iron armor, som jeg virkelig gerne vil have, så har vi taget en blå trøje på. Nu, hvis vi nu var svensker, ville vi synes, vi så awesome ud, fordi vi både havde blå og gul. Og det er jo det, de har i deres farver. Det er ligesom deres farver. Og der havde vi lige... kaniner igen. Der er masser af kaniner, ansynligt. Lad os tage op og kigge herop og se, hvad der er oppe på bakketoppen heroppe. Og det her afsnit, kan jeg godt se, det løber helt løbsk tidsmæssigt. Det bliver en lang episode. I hvert fald længere, end de plejer at være. Wow. Wow! Prøv lige at se dernede. Det var da mega godt. Og hvor er det vi? Jeg tror, vi ligger til derovre. Det var da vist nok lige godt, at vi kravlede herop. Hva? Halløj! Der er ting og sager dernede. Det kan være selvfølgelig, at det skulle være her, vi skulle have base. Er der ellers noget, vi tænker... det kunne være ret spændende. Nej, ikke rigtigt. Op til. Og der er også noget mærkeligt grønt dernede. Au. Ej, det gør ikke godt. Der var ikke noget for dem. Det var bare et træ. Okay. Prøv. Hvad sker der? Der er en figur. Der er en figur. Der er en NPC, tror jeg. Fresh fruit in stock. Hey. Det er mig, Svik. Og jeg er ikke alene længere. Okay, det var jeg så ikke lige klar over, der var. Jeg var ikke klar over, at der rent faktisk kunne være sådan en NPC'er her. Open door. It's locked. Okay, man kan ikke komme ind her. Man kan tage en banan, en ananas, eller melon, tror jeg det er. Kan man snakke med dig, eller hvad? Flaks har jeg hørt. Er det skulle man... Er det flaks? Nej, det er ikke flaks. Hvorfor åbner du ikke op? Du ser, og du har også en smart blå trøje på, ligesom mig. Vi kunne være bedste venner. Okay, nice. Nice nok, simpelthen. Det havde jeg ikke lige set komme, den her. Det var jeg slet ikke klar over, fordi så meget har jeg ikke, jeg tror. Men jeg skal også indrømme, at de videoer, jeg har set, der var det jo dengang, at spillet var i beta. Og der er en ny hest. Der er heste her, og der er også en bygning hernede. Lad os lige tage ned og se, hvad der sker hernede. Det bliver vi nødt til. Vi bliver nødt til at se, hvad der sker hernede. Er det også... den er forladt. Så her kunne vi godt flytte ind, hvis vi havde lyst til at bo i det her. Fresh, still, live. Der er et billede. Okay, kan vi komme ind her? Det ser det ikke helt ud til. Den er sådan en lille smule begravet lidt. Der skulle vi nok have en skovl, og så skulle vi... Der er glass shards, der er glas her. Der er alt muligt. Hvor er det vildt? Hvor er det sindssygt? Hvor er det fedt? Det er bare det hele. På én gang. Og et eller andet sted er vores båd. Jeg tror, at vores båd er helt derude. Så må det ikke bare, at det er tid til, at vi siger... Nej, det var bare... Okay, det var bare mursten. Det er tiden til, at vi bare siger, tusind tak, fordi du har kigget med. Jeg håber, at du har nydt de første episoder af Island. Og så må vi se, fordi når den her kommer ud, så hvis jeg ikke er kommet hjem fra ferie, så er jeg i hvert fald meget, meget tæt på at være hjemme på ferie. Og så vil jeg se, hvad jeres reaktion har været på det, om I har lyst til at se mere. Og hvis I har det, jamen så kommer der mere. Og hvis I ikke har, jamen så var det det. Men så kan man så sige, så har I stadigvæk lige kunne få en idé om, hvad går spillet ud på her. Hvad kan man? Er det noget for mig? Og det kan købes på Steam. Jeg kan ikke huske, at jeg kan få det. Ikke så meget, så vidt jeg husker. 10 eller 15 euro. Jeg kan ikke huske det. Det var ikke over 15 euro i hvert fald. Det er jeg ret sikker på. Og hvis det endelig er, så kan man altid skrive på ønskesedlen og købe noget på tilbud. Det er et spændende ret tit inde på Steam. Så det er okay billigt, synes jeg, fordi det er faktisk et spil med rigtig mange timers underholdning i, hvis man ellers synes, at det med at udforske, bygge og så videre, at det er spændende. Men med det... Så vil jeg sige tak, fordi du så med. Ha' en super fed dag, og så glæder jeg mig bare til, at vi ses igen. Hej!